sådan noget igen, så kommer vi alle sammen ind, men der er også lande og nationer og så videre, os danskere og os kunstnere og så videre. Vi er sådan, det er sådan nogle sære underinddelinger, skabt af dig og mig. Et fællesskab. Jamen, det er sådan set ikke meget mere enkelt end at ja, det har jeg nærmest, altså det har jeg ikke lyst til at forholde mig til. Jeg skal have et eller andet, et forhold og vurdere det ud fra. Forbinder det meget med en positiv ting, en fællesskab. Meget sjældent, at det er os som en, altså sådan, det er os, og så er det vores, det er ikke os, men sådan ansvar mellem os, og noget, man mødes for at bygge op til en enhed stærk. Ja. Klump. Også fællesskabet, en gruppe, større eller mindre. Det kan være skiftende, men om det sådan er et intimt os, eller om det er bare sådan et foruddefineret os. Og nogle gange holder det ikke helt, hvad det lover, når man snakker om os, tror jeg. Eller sådan, så det er sådan forventningerne, dem skal man lige have vurderet, tror jeg, hver gang man snakker om os, fordi det kan være i forskellige sammenhænge. Så nogle gange er det mere diffust end andet, og nogle gange er det sådan. Så hvis jeg skal sige os helt sådan for mig selv, så er det sådan os, altså mig og min kæreste, os. Det er sådan et bestemt et, der vejer. Og så er der forskellige andre os, der er lidt mere diffuse. Os, det vil jeg så definere prøve som igen noget, som er som ikke kan sige sig at være lige så aktivt som vi, men hvor der er, hvor man tillader sig måske, hvis man bruger det, at give udtryk for, at der sker noget af det samme, for eksempel som noget af det samme for en anden, som det gør for en selv. Det er os, som det her er sket for os. Men jeg ved ikke, om man kan sige, om det er decideret groft, for eksempel. Det kan jo så godt være et udtryk for empati, at man kan tale om, at der er et os. Dejligt. Det er mere sådan, mere fællesskab, der er også, det kan være sådan en sammenslutende ting. Som, det kan jeg ikke gøre min død på den samme måde, tror jeg ikke. Det er mere, det er sådan en modsætningsforhold, altså til andre mennesker. Så jeg tror, at det er mere sådan afstanden mellem de to led, så kan man sige det? Ja. Ja, det er ret, eller sådan, dem, det vil jeg sige, det er sådan, den er sådan lidt fordomsfuld, eller sådan, det er dem derovre, eller sådan, ja, hvor man, der er stor afstand, eller sådan et eller andet. I hvert fald den måde, jeg kender ordet på, så virker det som noget, hvor man gerne vil sige, dem og os, hvor man afklarer en eller anden afstand, der er imellem noget, eller sådan, ja, og forskellighed, at man siger, dem er forskellige fra os, eller sådan noget. Dem, det er jo nok noget, man ikke selv er en del af, som man ikke er os med, men som er nogle andre, som ligesom er, hvis man kunne sige det der, os, det var sådan en kollektiv mig, så var det, så de andre, det er noget, der ikke er
del af det også, eller der er nogle andre måske, som er uden for det, som man kan snakke om. Det er et mig eller et os, som betragter et andet os, og der bliver det til et dem. Men igennem sit mig eller os. Dem, det synes jeg straks får sådan en mere altså en fjendtlig eller en fremmed karakter. Man siger dem derovre, eller sådan nogen som dem skal vi ikke have ind her, synes jeg, man hører konstant, og sådan nogen der, dem derovre. Jamen, og dem sat op mod os, er jo så, sige Danmark, os danskere, de svenskere, og dem derovre, og så videre. Ja, det bliver sådan en, det er sådan en afgrænsning, nogen der kigger ind på os. Nogen, der står uden for et lukket fællesskab. Der er mig, og så er der alle andre. Det føler jeg som er lidt et sådan fremmed ord. At man har lidt distance til ordet dem. Det er noget, som er lidt længere væk. De første 2 ord var mere sådan en kort rum mellem 2 mennesker, og dem, det har sådan en distancefølelse til det. Det er sådan længere væk. Og muligvis sådan en ubevidsthed. Også en gruppe, som man er udenfor. Det er skræmmende dem. Det er for nemt at bruge dem, tror jeg. Eller ja, det tænker jeg sådan, det er med afstand fra mig selv, og sådan en ret stor afstand. Og bare sådan i ordet, der ligger sådan en afstandstagen allerede. Dem? Ja, det er jo allerførst lige for overfladen, er det som om, at det har nogle mere ubehagelige konnotationer. At man har at gøre med noget, som er mere fremmed, end hvis man brugte et eller andet stedord, eller ikke et stedord, men talte om dem som hvad det nu end er for en gruppe, man taler om. Men jeg ved ikke, om det måske bare er en måde, det bliver brugt på. Der er, jeg tænker, os og dem. Et postulat om, at der er noget, som er i en eller anden forstand tydeligt afgrænset i forhold til enten mig eller os, eller et andet dem. Altså, det er jo en slags kategori. Det er sådan noget udenfor, dem som ikke ligesom er med i gruppen. Dem som ikke er med os. Nogenlunde på samme måde som os, tror jeg. Stadig afstand mellem Ja, stadigvæk en eller anden slags sådan grundlæggende afstand. Og egentlig ikke så forskelligt.